Se. Hvor er han ude? Nu står han stand derovre. Hvad? Står han stand herovre. What? Ja, prøv at se. Han er ikke helt sikker på den endnu, på halen går. Selvom halen kommer til at stille. Kommer jeg til at skyde med pistolen her. Prøv at gå lidt hen til ham. Hvad? Prøv at gå hen til ham. Prøv at gå lidt hen til ham. Ikke helt hen til ham, men næsten hen. Stand af. Bare prøv at gå lidt tættere på fra jer. Og så når du går tættere på. Og så får du ham til at gå frem ved at... Så får du ham til at gå frem ved at... Er du klar? Start. Jeg holder han ikke lige til alt det snak. Stander! Her! Kom plads her! Sæt dig! Sæt dig! Sæt dig!